Hej alle sammen, velkommen til. Nu her, der skal vi kigge lidt på Soft Galleries Mina badetrusser. De er rigtig søde i en gul farve med orange-rødt frugtmotiv. Bagpå har de nogle fine flæser, en rigtig sød detalje. Elastik i benene. Og sådan en justerbar elastisk strop i livet, så man kan tilpasse den barnet. Alt Soft Galleries badetøj er med en faktor 50 beskyttelse, og man kan godt bruge de her trusser alene, men jeg vil klart anbefale, havde det været til mine egne børn, så vil jeg bruge badeblusen til. Den hedder Astin, samme motiv, den er med lange ærmer og passer til den her, samt badehætten eller huen, som også giver noget solbeskyttelse, både i ansigtet, men også i nakken.